For et år siden, der oplevede jeg et begravelsesritual i Guatemala. Jeg var ude og backpacke med min lillesøster, og vi har fået lejlighed, sådan vi har udsigt ud over en kirkegård. Og vi kan sådan se, hvordan langs kirkegården, der kommer den her flok af mennesker gående. Og vi kan også høre noget musik, men vi kan ikke finde den her musik. Så vi sidder sådan og zoomer med vores kamera, som man nu gør. Og så til sidst så opdager vi, hvor musikken kommer fra. At helt ned bag os, bag ved den her lange slange af mennesker, der går ismanden. Det her eksempel, det illustrerer meget godt, hvordan der er stor forskel på, hvordan man behandler døden i forskellige samfund. Eksemplet viser, hvordan døden behandles i Guatemala, men det viser også, hvad vi ikke gør i Danmark. Fordi i Danmark, der kommer ismanden ikke forbi til en begravelse. Vi skal snakke om danskernes forhold til død, og vi skal snakke om dødens placering i vores samfund. Det er nemlig sådan, at rigtig mange af os har meget lidt erfaring med døden. Så når vi selv skal dø, eller når vi mister nogen, eller når vi møder en anden, der har mistet og er i sorg, så går vi i panik, fordi vi har ikke nogen erfaring at trække på. Vi ved ikke, hvad vi skal gøre. For at illustrere det her med, at døden ikke er en del af vores hverdag, og vi har meget lidt erfaring med døden, så vil jeg prøve at gennemgå, hvad det er, der sker, når et menneske dør i Danmark, og hvordan man gør det i andre samfund. Det starter med, at personen dør. I rigtig mange kulturer, der dør man hjemme i sit hjem. Sådan er det bare ikke i Danmark. I Danmark, der dør 80% af os på hospitalet. Det betyder, at rigtig mange af os har ikke set et lig. Hvis jeg for eksempel kommer hjem til min veninde, fordi jeg vil kondolere over hendes mors død, jamen så ser jeg ikke liget, fordi det er højt sandsynligt på hospitalet. Jeg bliver nødt til at tage særlig initiativ. Jeg bliver nødt til at beslutte mig for, at jeg vil se den her døde krop. Jeg må tage mine bilnøgler eller tage bussen og tage ud på hospitalet, ellers oplever jeg ikke den døde krop. Når personen så er død, så skal liget gøres i stand. Og i Danmark, der har vi en bedemand, der tager sig af det. Rigtig mange af os synes, at lig er sådan lidt ulækre. Vi har ikke lyst til at se vores nærmeste, se deres krop i forrådnelse. Vi vil gerne beholde det billede, vi har af personen, da den var i live, så hvis vi for eksempel ser den døde krop nøgen, eller efter musklerne er begyndt at slappe af, og der kommer forskellige kropsvæsker ud, så er vi bange for, at det kan påvirke det billede, vi har af personen. Så derfor kan det ligefrem være skadeligt at se den her krop på en bestemt måde. Sådan er det ikke alle steder. For eksempel på nogle områder af Madagaskar, så et år efter, at man har begravet kroppen, så graves liget op igen, og så danser man med liget. Man svøber det simpelthen ind i et klæde og danser med det. Det vil sige, at i Madagaskar, der opfattes det her med den døde krop, det opfattes ikke som noget, der kan være skadeligt for ens soveproces, ligesom det gør i Danmark, hvor vi er bange for, at det billede, vi har af den døde krop, på en eller anden måde kan gøre skade, så opfattes det faktisk som en del af soveprocessen. Noget, der kan hjælpe menneskerne til at komme over den her død, og til at få et bedre forhold til døden. Når livet så er gjort i stand, så skal personen begraves. Og i Danmark, der bliver størstedelen af os begravet på kirkegård. I forhold til danske begravelser, så er det utroligt interessant, at størstedelen af begravelserne ligger i hverdagene, måske om formiddagen, men i hvert fald i arbejdstiden. Eksemplet fra Guatemala, det stammer fra en lørdag formiddag. Det var før, der var marked, så det vil sige, at alle folk havde tid til at komme til begravelse. I Danmark, der ser de fleste af os, vi ser ikke begravelsesoptoget, hvis det kommer igennem byen. Og hvis vi vil med til begravelsen, jamen så må vi tage særlig initiativ, vi må tage fri fra arbejde.
Så det vil sige, at når vi kigger på de her tre forskellige eksempler, så kan vi se, at døden ikke særlig meget er en del af vores hverdag. Vi skal tage særlig initiativ. Vi skal beslutte os for, at den skal være en del af vores hverdag, hvis vi vil have det. Vi skal beslutte os for, at vi vil tage ud på hospitalet, vi vil tage vores bus eller tage vores bil. Vi skal måske sige, at vi gør det på en anderledes måde. Vi vil ikke have en bedemand. Eller vi skal tage fri fra arbejde. Det betyder altså, at vi er ikke vant til at omgås døden. Så når jeg selv skal dø, eller når jeg møder en i sorgen, så ved jeg ikke, hvad jeg skal gøre. Det kan meget godt sammenlignes med det at lære at cykle. Rigtig mange af os, vi har formentlig lært at cykle med, vi sad der på cyklen, og så passede vores forældre på os, og så efterhånden, som vi var klar til det, så blev støttebenene fjernet. Danskernes forhold til døden kan sammenlignes med, at vi bare bliver kastet op på cyklen, uden vi nogensinde har lært at cykle. Vi ved ikke, hvad vi skal sige, eller hvad vi skal spørge om, når vi møder en, der er i sorg. Ligesom vi måske ikke ved, om skal vi trykke højre pedal ned, eller skal den egentlig den anden vej, og hvad gør vi, hvis vi er ved at miste balancen på den her cykel? Og vi kan ikke spørge vores venner, fordi de har heller ikke nogen erfaring med døden. De har heller ikke lært at cykle. Nu kan det godt være, at du sidder og tænker, jamen, der er masser af død. Hvad med i mit fjernsyn? Der er enormt meget død. Det er også rigtigt. I medierne er der enormt meget død. Der er enormt mange detektivserier, CSI-serier. Rigtig mange af os fulgte om søndagen med i Forbrydelsen, hvor vi skulle finde ud af, hvem der havde myrdet Nanna Bech Larsen. Eller i TV-avisen og på spisesedler, hvor de store historier ofte handler om bomber og terrorisme. Men den død, vi ser i medierne, den er meget anderledes end den private død. Den død, vi ser i medierne, den er blodig, den er voldsom, det er afhuggede lemmer, det er bomber, der kan destruere hele verden. Men når vi så møder den her private død, når jeg selv skal dø, eller en af mine nærmeste skal dø, så den eneste erfaring, jeg faktisk har at trække på, det er den, medierne giver mig. Men det billede, medierne giver, det er meget ensformet. Der kan døden kun være på én måde, og det er forfærdeligt. Det er noget, som vi for alt i verden skal udsætte. Problemet er, at vi aldrig nogensinde får mulighed for at få vores egen mening om døden. Vi får ikke mulighed for at finde ud af, jamen er døden egentlig så forfærdelig? Eller er døden også humoristisk? Er døden også finurlig? Er døden også inspirerende? Fordi vi simpelthen kun har det billede, som medierne giver os af døden. Så hvis man skal sige noget generelt om danskernes forhold til døden, så er det altså, som vi så, det er ikke en del af vores hverdag, og derfor, så når vi møder nogen i sorg, så kan vi ikke lade være med at gå lidt i panik. Lige her til sidst, så vil jeg gerne vende tilbage til det eksempel, vi hørte om i starten. Jeg vil gerne fortælle, at ismanden, han solgte faktisk rigtig mange is den dag. Mig og min lillesøster, vi kunne se, sådan, hvordan alle de her børn og voksne sad rundt omkring den her ceremoni og spiste is. Og det er sådan nogle eksempler, vi kan bruge til at lade os inspirere, hvis vi gerne vil ændre vores forhold til døden.